Jamen helt oprindeligt, så var tanken bag Opticon-serien, at vi ville prøve at lave mest mulig dansk produceret lyd for pengene. Jeg vil sige, når man sidder og lytter til en Opticon Mark II, så bliver man hurtigt klar over, at det her det handler om at komme ind i musikken. Det handler ikke om at sidde og lytte til en eller anden farvelade lyd, som begunstiger særlige musikgenre, eller som begunstiger særlige personlige præferencer. Det er et ret nøgent lydbillede, som vinder ved en længere tidsbekendtskab. Vi er gået over fra en helt højglans lakering af forpladen til en silkemat lakering på den nye Mark II, som faktisk ser ud til at være mere tidsvarende. En af de kommentarer, jeg har fået på indtil flere af Opticon Mark II-modellerne, det er, at nu bliver den da vist lige lovlig god. Nu begynder den at bide nogle af markedets dyre modeller i haserne. Og så ved vi, at vi er ved at være der, hvor vi gerne vil være.